Afgørende kamp i dag i landets bedste rugby-række. Både Holstebro og københavnske Exiles kæmper for at undgå nedrykning. Og kæmpet, det blev der. Opgøret i Holstebro blev en regulær kamp om overlevelse. Folk er simpelthen klar. Når vi slutter kampen, så har vi 15 mand, der kan kravle for banen, hvis det er heldigt. Vi skal simpelthen bare give hele armen. Og Holstebro fulgte i bogstaveligste forstand rådet om at give den hele armen. 30 sekunder spillet. Stortalentet Christian Nielsen må direkte på skadestuen. Skulderen er gået af led. I første halvleg er det tydeligt, at begge hold kæmper for at undgå nedrykning. Det er tæt på at udvikle sig til regulært slagsmål. Direkte rødt til en spiller fra hvert hold. Spillet godt 20 minutter. Holstebro får lagt pres på københavnske Exiles. Simon Dam får fat i bolden og sikrer hjemmeholdet de første 5 point. Exiles får endnu et rødt kort, og Holstebro presser københavnerne helt ind i eget målområde. Her kaster anfører Jonathan Coops over bolden til en ny scoring. Holstebro foran 14-0 ved pausen. Anden halvleg er godt 10 minutter gammel, da hjemmeholdet satte sig alt på at få afgjort kampen. Chris Huntingford til 19-0. Selvom de har spillet store dele af kampen i undertal, så giver Exiles ikke frivilligt op. Københavnerne spiller også for at undgå nedrykning, og med 10 minutter tilbage får udeholdet reduceret på kampens bedste angreb. I sidste minut lykkedes det for Exiles at reducere yderligere, men det er ikke nok. Holstebro vinder 19-12 og sikrer sig en ny sæson i Superligaen. Det gjorde ondt, og det gør det nok også i morgen, når vi bliver ædru igen. Men ja, det gjorde ondt. Men vi kæmper alle sammen jo til det sidste. Alle mand 110%. Hvad mere kan man forlange? Simpelthen. Der er skader, masser af udskiftninger. Alle folk spiller ud af position. Alle giver alt, hvad de har i sig. Så